Jeg synes faktisk, spillet er ret fedt. Jeg synes, det er vildt fedt at spille det. Som jeg virkelig ikke er særlig god til det. Men hele kulturen kan jeg også godt lide. Altså det der med, at man mødes og går op i det sammen. Der er en virkelig fed stemning på stadion. Der var en gang til en fodboldkamp. Det var i Aarhus, og det var en kamp med AGF og Brøndby. Så havde vi fået billetterne, hvor vi sad ved Brøndby. Men så var der ligesom, så var der AGF'er hele vejen rundt, og så scorede AGF mod Brøndby, og så kom der sådan en bølge hele vejen rundt på stadion. Og altså, det var første gang, jeg var til sådan en fodboldkamp, så jeg synes, det var sindssygt fedt. Så jeg kan se den her bølge, der kommer hele vejen rundt, og så rammer der, hvor vi sidder, og så rejser han bare og siger, ja! Som den eneste. Det var ikke så godt. Så resten af kampen, så de her Brøndby-fans, de gik ligesom i rutefart op på balkongen ovenover, og så hældte de fadøl ned i hovedet på mig. Men ellers var det en fed kamp. Så jeg kan sagtens følge det der med, at man bliver så optaget af det, så man ligesom siger, der er os og dem og sådan noget. Jeg tror bare ikke, jeg er nok inde i det til, at det er bare, det er fodbold, det er fedt, ja. Yeah. Det fedeste ved fodbold, synes jeg faktisk er, at det netop er en holdsport. Selvfølgelig er der individuelle præstationer og sådan noget, men det der med, at det handler om at kunne finde ud af at spille bold sammen. Og det kender jeg også, altså det synes jeg er det samme, når jeg er på laver forestilling på teater for eksempel, at der handler det jo ligesom også om at spille bold sammen og sådan, ikke? Det kunne godt være, at jeg ikke havde fodboldfølelser investeret på den måde i filmen, som mange af mine medspillere havde, men jeg vidste jo, at alle havde en holdning til det, og alle kan huske, hvad de lavede, undtagen mig, jeg kunne ikke huske, hvad jeg lavede, blev så ringe hjem til min far og høre, og så sagde han, at jeg så det, og det var fantastisk. Men der er en stor ærefrygt forbundet med det. Og især fordi, at de jo ligesom findes stadigvæk. Og John Faxe er et super dejligt menneske, som jeg gerne vil have et godt forhold til også. Der i avisen, der står, at du er den aller dårligste på det her landshold. Kæft! Jeg skriver, at jeg har haft en lortesæson. Det har du sgu også, John. Nå ja. For det er også, fordi jeg er for uselvisk. Det, så kommer jeg til at løbe rundt som sådan en mus i spil kejler. Hund? Ja, også det. Jeg skal til at spille min egen chance noget mere. Ja, den tager Marie godt. Ja, jeg skal til at lave nogle mål. Nu skal du til at lave mål? Jeg skal til at lave nogle mål. Så skal de bygge noget større, John.